Det der er vores Chelsea boot fra Grisport. Den har en gummi ydersål, som er varmebestandet til 300 grader. PU mellemsål, som bevarer sin støtteabsorbering i hele støvlens levetid. Hele overdelen er lavet i fuldnavlæder, som gør den slidstærk. Og den er elastisk, så du kommer nemt ind og ud af dine støvler.